Ja, godmorgen. Så er det mandag. Hjulene ruller, busserne kører, togene, bilerne, cyklerne og hele det produktionsfremdrivende virksomheder i Danmark er oppe at køre. Men så her til morgen i TV News kommer formanden for Etisk Råd frem med et spektakulært forslag, at han vil gerne have, at vi lægger skat på oksekød, fordi Etisk Råds postulation er, at 10% af årsagerne til vores klimaforandringer og vores forurening, det stammer fra produktionen af oksekød. Og senere kunne han så også tænke sig, at der bliver lagt skatter på produktion af fødevarer i det hele taget. Tankerne går jo på, at vi bruger en masse tid og penge på at dyrke, mad til dyrene på markerne, og det i sig selv forurener jo køretøjer og traktorer og majetasker og så videre, for at give dyrene det her mad. Og så senere så slagter man den, og selve slagtningsprocessen koster jo også en masse forurening og spild af energi. Og det er alt sammen med til at forlænge vores klima, eller forværre vores situation. Så spørgsmålet er jo, om det er en tanke, der er værd at følge. Selv synes jeg, at man skulle gøre det, at man holdt sig en ugenlig kødfri dag. Det kunne altså selv være med til at begrænse det. Men det er jo en spændende debat, så jeg er da interesseret i at høre, hvad synes du om det? Det kunne da være sjovt. Har du en indlæg, så smid det ind her, og lad os få en debat i gang. Kan du ellers have en rigtig god mandag? Nej.